var de bedste, men vi klarede det alligevel. Med de 2 cifre tal var dog helt klart dem, vi fik flest af. Lærerne elskede os højst, men kunne dog ikke sige det højt, for så ville alle andre børn skifte skole. I ved, at vi nemt kunne få folk til at forsvinde. Både lærere og elever, som hurtigt flygtede til Hornslet. Så lad os fortælle jer lidt om vores kære lærer, dem som vi har haft her i 9. klasse. Er det helt for sent at fortryde nu? For vi vil faktisk meget hellere blive i 9. Er det helt for sent at blive på Tranbjerg? For vi kommer til at savne jer. Ej, slap af, det var bare en joke. Undskyld, undskyld. Yeah. Undskyld, undskyld. Undskyld, undskyld. Ja, for vi ved, det her er vores sidste gang, så lad os nu bare synge vores sang. Ole, vi ved, at energi, det altid forsvinder. Og Anders uden triceps lille, vi gør sådan her. Og Rita, tak fordi du spørger, før du giver lektier for. Lisbeth, vi ved nu, hvor Grønland ligger. I Afrika. Er det helt for sent at fortryde nu? For vi vil faktisk meget hellere blive i 9. Er det helt for sent at blive på Tranbjerg? For vi kommer til at savne jer. Ej, så bag, det var bare en joke. Og John, du er jo faktisk rimelig famous med din helt fantastiske matematikbog. Og Tim, du har givet os alle en god idé, for vi ved nu alle, hvad vi skal være. Undskyld, undskyld. Yeah. Undskyld, undskyld. Undskyld, undskyld. Ja, Anja, du skal have det største tak, for hvad var der sket med os uden dig? Kom med, kom med. Farvel, farvel. Farvel, farvel. Ja, for vi ved, det her var vores sidste gang, så lad os nu bare slutte vores sang. Anja, Sanne, tak for de 2 lektioner, vi har haft sammen. Det har sgu været dejligt med en masse film. Vi er så klar til historie og kristendom næste år.